Hej med jer, og velkommen til denne korte videoanmeldelse af Kill It fra 5% Nutrition. Kill It er et pre-workout, og det er et af de mest prominente produkter fra 5% Nutrition, som er lavet af Rich Piana. Dem, der kender til ham, ved godt, at han går all in, når det kommer til hans måde at træne på, hans livsfilosofier, men i særdeleshed også hans produktlinje. Og der er helt sikkert ikke andet end at sige, at der er helt sikkert også gået til stålet i henhold til Kill It. Det er pre-workout af den gamle skole. På den måde mener jeg, at det er relativt højt doseret med de ting, der virker. Det vil sige, så går man efter ting, man kan mærke lidt mere, jamen så er det den her vej, man skal gå. Produktet er uden gluten, det er uden laktose, og det er et af dem, som vi kalder stærkere produkter. Man skal være lidt opsafhængig af, hvor følsom man er over for stimulanser generelt, i og med, at det indeholder blandt andet koffein i relativt høje doser. Der er tale om et pre-workout, som jeg sagde, af den gamle skole. Det vil sige, at fokus ligger her på at skabe et tryk i kroppen, men helt sikkert også på energien. Meget ofte er det jo sådan sat sammen, at jo mindre en bøtte, der er tale om, jo mere fokus er der på pump og energi, versus en større bøtte inden for netop pre-workout, som handler mere om aminosyre, glutamin og andre ting og sager. Kill It, som navnet også antyder lidt, handler altså om, at man går ind og smadrer sin træning fuldstændig på den gode måde selvfølgelig. Og der er helt sikkert også lagt i kakkeloven til nogle effektive træninger her. Vi har alle sammen prøvet Kill It herinde i firmaet, og der er helt sikkert en bred enighed om, at det er sådan noget af det, der virker. I lang tid har der været en jagt på at finde det bedste pre-workout, og det er selvfølgelig klart, det er altid forskelligt fra person til person, da alle individer er skruet forskelligt sammen, så alle ting virker altså ikke på samme måde for en som for den næste. Men Kill It har den fælles effekt, synes vi alle sammen, at både blandet den her, grundet den her pre-workout måde, de har lavet det på med den stærke energi og det høje dosis i forskellige ting og sager, samt en relativt unik kreatinblanding, så er der altså noget, man godt kan mærke, når man træner med Kill It. Så hvis du er på markedet efter at prøve et pre-workout, som altså også leverer varen, om man så vil, så kunne det være Kill It for 5% Nutrition.